rodekamp, synes jeg, især første halvleg var meget tubang for begge hold, og der angreb med mange mand og mange omstillinger imod, hvor hvis begge hold med lidt mere kølighed og lidt større kvalitet i den sidste aflevering eller afslutning, så kunne der godt have været nogle flere mål. Anden halvleg lidt mere i kontrol indtil de sidste kvarter, hvor de får presset os godt i bund, så slutter vi heldigvis godt af. Du kommer ind midt i anden halvleg selv. Er det en svær kamp at komme ind i som substitut i dag? Ja, det synes jeg. Altså, selvom der var mere kontrol i anden halvleg, så synes jeg stadigvæk, at det var rimelig stresset, og vi er ikke gode nok på bolden det sidste stykke tid, og stresser for meget, fordi de er meget på bolden. Vi har mange, der kæmpede lidt med luften, inklusive mig selv, så har været ude med skade, så jeg er selvfølgelig ikke helt på 100, men alt i alt synes jeg, det er en fin præstation mod et hold, der på papiret gerne vil ligge bedre end os, så resultatet tror jeg ikke, vi kan være helt utilfredse med. Det er nogle meget, meget hæsblæsende slutminutter i dag. Det er vel sjældent set, at overtiden er så hæsblæsende, for jeg spiller som den var i dag. Prøv at sætte noget på de følelser, der går igennem. Først af Brøndby scorer, og dernæst af Marvin, han udligner til sidst. Ja, forfærdelig følelse, da de scorer. Der når der, man der lige tænker, at det er slut. Det første, jeg gør, det er at kigge op på uret, da de scorer, og se, hvor lang tid der er igen. Der ved man godt, det ser sort ud, når de så bruger halvanden minuts penge på at komme tilbage på plads, og så er der ikke meget tid igen, men Marvin er heldigvis god til at løbe i ryggen deroppe og får et frispark, og så kommer der den højeste højde, jeg har set i meget længe, som heldigvis dummer ned i hovedet på Vito. Vidner det om god holderen, at vi bliver ved med at kæmpe, selvom man føler, at det er slut til sidst? Ja, 100%. Der har været et halvt minut eller noget i den stil tilbage, da vi giver bolden op. Så selvfølgelig vidner det om det. Vi kunne godt bare have spillet bolden rundt, men det får man ikke noget ud af. Vi kæmper til det sidste, og det giver heldigvis brug i dag.